Sidste gang, der sluttede vi af med, at vi tog til Tasmanien. Og det er så her, vi er nu. Det her det er den sidste dag på vores autocamping-ferie i Tasmanien. Så tager vi til Hobart lige nu. Men så vil jeg lige filme videoen her. Og fortælle jer, hvor vi er. Min mor, hun har snakket sammen med sådan en anden økologisk farmer hernede, som også laver sådan nogle. Så lidt det samme som Godis, tror jeg. Og han har så en masse bær, og så fik jeg lov at plukke mange blåbær til morgenmad. Det var ret fedt. Men jo, hun har snakket sammen med ham, og så fik vi lov til at sove i hans have. Hvilket var ret luksus. Det var helt gratis. Og så, skal vi åbne her. Yes. Og så fik vi lov til det, og hun kunne snakke med ham, og de skulle sidde og snakke om alle deres farming, ulemper og perks og sådan noget. Så de hygger sig meget godt. Men jo, så vi flyttede af sidste gang. Vi ankom til Hobart efter en 2 timers flyvetur. Forholdsvis kort. Og det er sådan en meget lille lufthavn. I Hobart, så er der kun indrigsflyvninger. Så det er jo kun fly for et mainland Australien, der lander i Hobart. Så de har kun 2 af de der bagagebånds, hvor man henter sin bagage. Ret skørt. Men ja, meget lille lufthavn i hvert fald. Og så tog vi lige en lille Uber fra lufthavnen hen til vores udlejningsfirma, hvor det var, at vi skulle udleje vores camper. Og det er sådan en virkelig sød lille camper, lige nok til 4 personer, som vi fik med forlydseng, siden man skulle have et bord stående eller sådan noget. Det har været rigtig hyggeligt. Og måske lidt lille, men altså, den er hyggelig. Så kørte vi hen til vores første overnatningssted, som var sådan en spider-camping. Der var jo ikke nogen spider. Men ja, det var så det første sted, og det var egentlig hyggeligt nok. Det var ret bushagtigt, og det var overraskende koldt om morgenen. Altså, jeg havde slet ikke forestillet mig det. Morgen og aften, det blæste, og det var virkelig koldt. Jeg sad og frøs. Det havde jeg ikke lige forestillet mig, at jeg skulle her på vores Australien-tur. Så gik turen til Bruny Island, hvor det var, at skulle være hvide sådan albino wallabies. Ja, det er ret vildt. Så kørte vi til et lille sted, der hedder Adventure Bay. Der. Og hvis nogen af jer har glemt det, så er Adventure Bay også der var Paw Patrol, så virkelig helt Paw Patrol-gænget. Men så tog vi et lille kort hike der, hvor vi kom op til udkigspunkt. Ja. Og vi kom til udkigspunkt. Den var mega flot. Og man kunne se sådan virkelig helt forskelligt. Men ja, det var virkelig fedt. Det var lidt kort hike. Benjamin han brugte sådan en lille smule, men det var nok ikke meget, synes jeg. Det kunne være værre, siger jeg. Men så da vi kom hjem om aftenen, så fandt vi ud af, at der bor pingviner. Eller der bor pingviner på Bruny Island, nogle små søde pingviner. Der hedder små pingviner, tror jeg. Jeg tror, det er det, de hedder faktisk. Og så sad mig og far så der om aftenen, efter det var blevet mørkt og det hele, så sad vi der til klokken 11 om natten og kiggede efter pingviner. Men det varmer lidt meget. Men jo, så vi så 4 skikkelser i vandet. Eller lige op på sandet ved brændingen. Så vi sneer os tættere på, og jeg ved ikke, til 20 minutter, der krøb vi os lige så stille og roligt tættere på. Og vi kunne kun lyse med rødt lys, fordi ellers så blev pingvinerne bange, så tog de ikke dem op på kysten. Så vi måtte kun lyse med rødt lys med dem på dem. Grundet det kunne de ikke se åbenbart, eller så. Det var ret sjovt. Men så, da vi så kom helt tæt på, så til sidst, fordi de ikke gik væk, så lyste vi på dem med hvidt lys. Og så er det bare 4 stykker kæmpe tak. Ja. Så gik vi tilbage efter det, fordi der var kommet pingviner, desværre. Og vi nåede ikke at se pingviner. Det kunne ellers have været ret fedt, men man kan ikke få det hele, kan man? Og så dagen efter,
skulle lige på nogle små indkøb, og så kørte vi lige forbi sådan en chokoladefabrik, der lå på den der lille ø, Bruni Chocolate Factory eller Company eller sådan noget. Ja. Det lavede mega sindssygt lækker chokolade. Og så kørte vi egentlig fra Bruni Island derefter, efter vi havde lige været på The Neck, som er sådan et virkelig berømt sted, hele Tasmanien og Australien, hvor det er virkelig flot udsigt. Så efter at have taget færgen fra Bruni Island, så tog vi til Huon Valley. Og der var det skulle være et ret godt platypus watching sted i den campingplads, vi var på. Og så og så var der strøm, og det var lækkert. Benjamin, han fik sådan en lille tatovering, da vi ankom på campingpladsen. Og det var helt sindssygt varmt den dag. Så vi gik ned i den lille flod, der lå der, hvor der skulle være platypus om aftenen. Og så badede de, og det var ret koldt, men det var virkelig lækkert, fordi det var jo helt sindssygt varmt. Men så vi fik badet 2-3 gange den dag. Så der om aftenen, så fik vi noget platypus. Hvor vi var som side på stole, og så kiggede ned i floden og se, om der kom en dyr forbi. Og det gjorde det faktisk. Eller det tror jeg, det gjorde, fordi det var sådan en... I vandet var der sådan en trekant. Sådan en trekant, og det var det, de skulle lave, når de svømmede. Vi kunne ikke se noget, fordi det var mørkt, og vi havde glemt vores pandelamper. Hvilket var super dumt. Og så havde vi været i Anaconda. Så vi Anaconda aftenen efter, på grund af, at far, han ville rigtig gerne have en night vision kikkert, så vi kunne være sikre på næste gang, at det var et platypus. Så vi lige dobbelttjekke. Yes, noget jeg ikke fik fortalt der på Bruni Island, så havde vi nogle naboer. Og de havde gået ind i sådan en lodtrækning med sådan det mest turistede, berømte sted på hele Tasmanien, om at få sådan en plads der. Og der har både moren og faren gået i en lodtrækning, så der var større chance for at vinde. Og så vandt de begge to. Så først så brugte de den ene, og så den anden, den skulle ligesom ikke bruge, fordi nu havde de jo været der. Og så gav de den til os, hvilket var super sødt. Så derfor så fik vi lov til gratis at komme hen på sådan en virkelig berømt campingplads. Eller det var ikke en campingplads, sådan en nationalpark campingplads. Så der var sådan en palet, og det var lidt det. Og så havde man bare sådan en plads i naturen. Og det var virkelig fedt, fordi udsigten var virkelig flot. Og jeg vil godt se, hvad de mente med, at det var virkelig berømt på grund af, at der var ret mange, og man skulle ind i en lodtrækning for at få lov at komme med på campingpladsen. Ja, så det var ret heldigt også. Og man lå decideret flyver til vandet. 3 meter fra ens plads, så var man det her. Men så da vi ankom, så opdagede vi, at de havde jo selvfølgelig gået ind i lodtrækning for teltpladser, og ikke autocamping, fordi de havde en telt. Og så ved vores autocamper, det er sådan en lille høj en, hvor der er plads til at lægge nogen oven på taget. Og så fik vi selvfølgelig lige præcis den plads, hvor det var, at der kunne være parallelparkering. Parallelparkering, det foregik på sådan en skram, hvor det var, at det hældede stejlt nedad. Så at den nok måske kunne have væltet, hvis ikke vi lige satte nogle ladesten ind og være på. Men det gjorde vi selvfølgelig heldigvis. Så alt gik, og det er helt med stille på. Men så den aften der, endnu flere problemer. Benjamin, tror jeg ved faktisk ikke, der var nogen, der havde kommet til at låse bilen. Og så blev vi låst ude, fordi nøglen lå derinde, og alle var seng og pump og telefoner, det hele lå derinde. Jeg vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Og så vi kunne gå til naboen for at låne telefon, så vi kunne ringe til sådan det der hjælpe noget. Og det var sådan aften kl. 10-agtigt. Så de fleste var gået i seng, men heldigvis var der nogen lidt længere nede, der var vågen og spillede Uno eller sådan noget. Og så sagde ham i telefonen med hjælpecenter, at han ikke rigtig kunne gøre så meget. Han kunne sende en pickup truck hen i morgen for at hente os, men det hjalp alligevel ikke noget. Men så fik vi så husker jeg, så kom jeg i tanke om, at oppe ved taget, der er der en af de små vinduer med sådan myggenet for, der var åbne. Fik vi åbnet den, og så slog jeg hold på det. Og så løftede vi Benjamin op og kravlede ind, så han kunne låse den op indenfra. Så vi kom i seng indenfor i autocamperen.
Så Benjamin, han blev også lille helt. Og så dagen efter at have sovet i en dejlig blød seng, i stedet for hård jord, så tog vi til grunden til, at den der nationalpark og den der campingplads er berømt, Wineglass Bay. Så man blev nødt til at køre lidt derhen, men så blev man nødt til at gå 5 kilometer for at komme op til Lookouten. Og hvad den hedder, holdt derop. Det var flot udsigt. Vi har måske set nogle billeder til mange af jer. Men altså, det var helt vildt flot udsigt, man fik derfra, synes jeg. Og så oppe på toppen af Lookoutet, så sjovt nok, så mødte vi nogle danskere. Og så fik vi lige snakket med dem. Og det var faktisk ret sjovt. Fordi det var noget med, de havde noget familie og nogle venner og sådan noget. Men ja, det er meget sødt. Og så hvad det hedder, ville vi gerne have været nede ved Wineglass Bay, som jeg ved, det hedder. Men man skulle gå 2.000 skridt derned og 2.000 skridt derop, hvis man skulle tilbage igen. Og det var lidt langt, fordi man kunne ikke køre bilen ud derhen, hvor der var sådan en nationalpark. Men det gjorde vi for selvfølgelig ikke. Det var jo lidt for. Men så kom vi tilbage igen, slappede af. Så kørte vi videre til St. Helens, som er et bjerg. St. Helens National Park. Og der var en campingplads, der hed Big Four, tror jeg den hed. Som var sådan en luksuscampingplads, hvor der var internet og det hele. Helt muligt vindue. Så det var virkelig hyggeligt. Og så fik vi... så om aftenen, så fik havde mor braided mit hår. Det var virkelig sødt af hende. Det tog også lang tid, men jeg er virkelig taknemmelig. Tak mor. Og så kørte mig og min far, vi kørte mountainbike. Fordi der var sådan en virkelig fedt mountainbikespor længere oppe. Så man sådan shuttlebusser til at lege med nogle mountainbikes. Og så kørte man derop. Og det var mega fedt, man. Og de der spor, de passede, var virkelig godt til ens niveau. Altså der var til alle niveauer selvfølgelig, ikke? Hvad gør jeg her? Men okay. Næsten lidt. Yes. Never mind. Og vi var de første, der ankom, og de sidste, der gik. Man var virkelig også træt, når man kom hjem, fordi man havde brugt virkelig hårdt. Og der var ret meget op ad bakke, hvor man kørte bare opad. Så det var hårdt. Og tiden var så kommet til Launceston. Det er lidt svært at sige, så de kalder det bare Lonnie her i Tasmanien også. Og der var det, vores naboer. De boede i en decideret bus, altså det var sådan deres hjem, og så kørte de rundt i den. Og så havde de en trailer bagpå, og en anhænger med deres bil på og sådan noget. Jeg synes, det var ret sjovt, og de havde også links til sociale medier, så man kunne følge dem og sådan noget. Men og der var også hyggelige æsler på campingpladsen. Men hvad var det så, vi oplevede, Benjamin? Ja, vi var på en sjov stolelift. Så gik den frem og tilbage, men man måtte ikke bare gå frem og tilbage. Man skulle først lige ud og opleve. Så det første, vi så, det var havfugle. På stoleliften faktisk. Altså ikke sådan på stolene, men på vej, imens vi var hen til det store oplevelsessted. Så gik vi, så da vi var ankommet, så hoppede Wallabies rundt og havde sådan et hjem i ikke rigtig skov, men sådan en træstol, hvor der var sådan et træ. Så har de mad og vand der. Så hoppede vi op der. Så gik vi lidt op, og så var der en mand, der havde fundet en påfuglfjer. Først spurgte han sin kone, om han havde den. Så sagde jeg nej. Så spurgte hun mig, ja, så sagde jeg ja. Og så fik jeg den, og så nu har vi den. Ja, så fik man påfuglfjer. Det er ret hyggeligt. Ja. Og så der i Launceston, da vi var kommet hjem fra den hyggelige stolelift efter at have badet lidt, så havde de en park, hvor de også havde sådan nogle sneaber. Ja, det er ret sjovt. Så havde de sådan nogle sneaber i bur, men dem så vi ikke, fordi de var inde, tror jeg. Så ja. Og så tog vi ned og spiste aftensmad, og det var en lidt sjov oplevelse. Fordi at jeg cravede rigtig meget schnitzel. Så vi tog ind på noget, der hedder Snittis Bar, som sådan et beerhouse-agtigt. Og så fik vi bestilt maden. Og så fik mig og Benjamin vores mad først, og så 20 minutter efter, så fik mor og far maden. Men min mad, halve lalle var koldt. Sådan frossen koldt. Så da min morfar fik maden, så sagde vi lige, det er meget koldt. Og så fik jeg løgringen i stedet for. Men så ja.
Det var altså ret mærkeligt. Og de halvdelen af min mad var kold. Det er ikke så god service. Men så heldigvis så fjernede de det for ordren, Ja, så vi ikke havde betalt for det. Og jeg var den, der tog længst tid at sådan, tage. Og ja, jeg var den, der tog længst tid. Og jeg var den, der fik først. Ja, det var altså ret sjovt. Det var altså ret mærkeligt. Her slutter vi. Vi slutter lidt på en cliffhanger. Og så bliver vores Tasmanien-eventyr fortsat i 6. blok. Er det ikke rigtigt? Ja, husk at se den. Hvis ikke det er den, så skid det. Ja.